Hvad så sammen? Og i dag skal vi spille Survive af Tsunami for Brainword. Så vi starter... Og vi starter forfra. Nej, jeg døde tsunamien. Oh my god. Okay. Der kommer en hurtig en. De er nok hurtigt. Medium. Slow. Ødelæg. Okay. Jeg får en 1000 Jeg skal over have nogle, Shahur. jeg skal over have nogle dyr. Det giver $60. Ved det der? Himlen. Prøv at se himlen. Jeg kan godt se det. Øj! Den... Wow. Ej. Hvad? Okay, når du går, så bliver man bare fuldstændig... Jeg har nået lige at få min tung Shahur. Hvordan? Den har vi den her. Så... Det er min første rigtige, ud over den der starter. Sætter vi her. Så har jeg sådan. At upgrade her. Man kan også upgrade. Og så skynder jeg bare ud af det. Oh my god, min 6-7 giver 112 i sekundet. Jeg tænker bare, at jeg upgrader den så meget jeg kan nu. Sådan. Så nu skal jeg ud og have en ny. Jeg har 2000 nu. 229. Man skal have 40 i speed, for at man kan rebirth. Ja, ej. Hvad sker der? Rare area. Nej. Ikke Jeg like. forstår ikke. Du skal bare Jeg ned ved i ikke, hvad det gør. tror jeg. Der. Jeg kan snart rebirth. Jeg er mega... Oh my. Jeg har 34 i speed. Hvor meget har du i speed, Kasper? 2 sekunder, jeg skal lige upgrade. Så. 36. Tag den! Lightning kommer, lightning! Den er hurtig. Jeg tror, jeg løber langt det her. Det er godt noget. Jeg er 1,3 i sekundet. Vi tager den hele vejen, Nej. Det var tæt på det der, mand. Den her, den giver 2000 i sekundet. Jeg tror måske, jeg kan rebirth nu. Men jeg ved ikke, om det er dumt. Og det er dumt at rebirth nu. Allerede. Nej, jeg skal... Nu rebirth jeg. Eller... Vi kan se en trallet og Sådan. tralala. Når man rebirther, så rører en speed til 0. Jeg er kommet i Mythical. Los Crocodilos. Upgrade base for 1 million, så kan man få upgrade. Okay. Jeg har 100.000, så nu køber jeg bare så meget speed som muligt. Nej, jeg tror, jeg skal dø her. Det er ondt i VIP derinde. Nej, jeg døde med en, der gav over 10.000, tror jeg. Nej, jeg gav 9.000. Nu er jeg 47 i speed. Meget dårligt skal jeg få rebirth. Man skal have 60 for rebirth igen. Nu køber jeg bare mega meget speed, så jeg kan komme mega langt og få en god en. Jeg tænker, at det er svært. Jeg havde lige en på, der gav 9.000. Okay, så er der 51 i speed har jeg nu. Nu går jeg ind og køber en. Jeg har 67. 6, 7. Boy, jeg døde. Nej, jeg tror også, jeg dør her. Ja. Jeg skal have upgrade noget speed. Er du kommet længere end uncommon area? Ja, jeg har været oppe i Mythical. Hold da. Ej, hvordan døde jeg der? Nå. Jeg skal lige gå og kigge til Kasper tilbage. Det kan godt nu. Så. Okay, nu er jeg i rare area. Han er hurtig, ham derovre. Okay, nu løber jeg være mega langt og bare gå ind i de bedste. Det kan jeg godt nå. Fuck, det kan jeg ikke nå. Nej, jeg dør. Nu tager jeg den safe, jeg tager den safe. Det gælder bare om, nu skal jeg bare have langt og købe en af de helt. Det gælder ikke noget. Hvor meget speed? Det kan jeg i hvert fald ikke noget. Hvor meget speed har du, Kasper? 46. Hold det op. Lightning, den er jo mega vanvittig. Ja. Altså, jeg kan slet ikke komme forbi nogen på den lightning her. Nej, men jeg sidder i uncommon lige nu. Jeg står også bare her i rare, og jeg kan slet ikke... Altså... Jeg kan ikke komme op. Det er legendary area, ja. Så løber han. Hvad er det her så? Det er mythical. Jeg tror, jeg skal længere end mythical. Ej. Jeg dør. Nej, jeg hader det der. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Okay, nu er jeg 500.000. Sådan. Nu er jeg 58 i speed. Jeg er oppe i... Hvad er det? Cosmic Area. Shit, jeg kommer langt lige nu. Jeg kan få nogen til 110.000 heroppe. Legendary. Det når jeg ikke. Jeg får en til 110.000. Nice. Er det dig, der kommer løbende der? Der kommer en krokodille eller sådan noget. Dinosaur. Altså, der er jo ikke nogen, der kan nå det her. Jeg tror også, jeg dør her. Jeg kan ikke nå det her. Nej, jeg nåede. Nej, jeg døde. Nej, du døde lige foran mig.
Det var sådan en nukleoid. Du Her, tager det kan jeg. Jeg tager den, jeg har den. Ja, og så er han i gang igen, var. Du døde. Så. Blip. Så jeg kan ikke Kommer engang en få, fast. jeg kan ikke engang få 100.000. Der er en fast efter mig. Det kunne have været vanvittigt vigtigt at få den her. Jeg kan ikke engang få 100.000, og så... Vi løber videre. Ej, det når vi kan stoppe sådan der. Og der lightning. Det kan jeg godt nå. Yep. Kom nu, en sidste. Så! Vi kommer i mål. Det er min bedste indtil videre. Gold, 110 okay, gold, i den er sekundet. umulig. 110 sekunder. Ja, og jeg kan ikke engang få 100.000. Nu har jeg næsten 3 millioner. Nu rebirth jeg. Ja, jeg har 20.000. Jeg kan rebirth igen. Det gør jeg. Rebirth. Hold da kæft, Ras. Prøv at se dem der. Hold da op, der er mange der. Ja, og det giver 150 i sekundet. Oj. 50. Hvordan har han flere på én gang? Tror du, man kan købe det? 100.000. Okay, nu er jeg virkelig blevet god. Jeg har 14 millioner. Jeg har rebirthet 4 gange. Jeg har rebirthet 5 nu. Jeg rebirthet mig indtil jeg ikke kan med. Så 75 speed. Og nu går jeg lige ud og får en til. 75 speed. Nu går jeg bare så langt, som jeg kan nu. Op og i hvert fald en i de der millioner. Shit, Så. der er en fast. Jeg er død her. Nej, det kommer en fast der. Ja, Hvor er du? Og så kommer der en fast. Ja. Du er lige foran mig, tror jeg. Jeg er i Cosmic. Det er lort, det her. Kan jeg nå det? Det kunne jeg. Nu er vi samme sted. Kan vi nå det? Det kan vi ikke. Vend om. Der er kun dårligt her. Det er det bedste, du kan få her. Jeg skal længere. Jeg kan ikke komme videre. Man kan ikke komme videre. Men altså. Så skal jeg have mere speed. Nu tager jeg også bare den her, så. Er jeg hurtigere medium? Det er jeg ikke. Det bliver tæt. Nu er jeg endnu en Las Trallas. Jeg er næsten 100 millioner. Jeg er 87. Jeg er 130 nu. 1000 eller millioner. Millioner. Har du rebirthet? En gang. Og siger, at du dør dernede, hvis du står dernede. Du skal have ned i hullet. Jeg er i gang med at købe Du dør der. rebirth. Jeg er ikke ude med det. Nej, men selvom hvis du står dernede, så dør du. Det er det. Carry upgrade. Her! Så kan man, jeg tror måske jeg kan have 2 eller 3 på mig nu. Så kan man carry flere, det er ikke godt. Men jeg skal bare have mere speed, så jeg kan komme længere. Jeg har 84 i speed, men jeg vil gerne op på 100 speed, før jeg går ud. Måske skal jeg også op. Måske skal jeg også upgrade den. Det er helt slemt. Nej, det gør jeg. Jeg kan ikke upgrade den ene, den der dinosaurus. Shit. Oj. Kom, nu kommer der en sur slå efter den her medium. Det kan jeg stadig ikke nå, tror jeg ikke. Nej, jeg kommer sådan en lightning efter. Så får jeg 1,1 million af en, fordi jeg har upgradet så meget. Det er det samme med, hvis man det er godt nok OP at upgrade den. Jeg tror heller ikke, jeg kan komme videre her. Det er som om, der har ikke noget tid til at hoppe. Nu er jeg virkelig bare, altså, jeg er min ene af de der Las Tralalas, de er level 32, level 17 meter. Helt fast. Så jeg er 98 i speed. Shit. Så har vi level 100, men Nej, jeg døde. Jeg har ellers lige set en, der gav mig næsten 300.000 i sekundet. Jeg har 2, der giver mig over 1 million, fordi jeg har upgradet dem så meget. Så jeg har 300 millioner. Nå, 101 i speed. Nu løber jeg så langt. Nej! Jeg er simpelthen for hurtig til at jeg ikke falder ned i hullet. Ja, det er jeg sgu også. Jeg kan faktisk købe en ny lag til nyt ekstra lag. Nej, altså det er umuligt det her, når du er hurtig. Ja, det er godt nok svært, når man er så hurtig.
Du er den anden, den på serveren med anden flest penge. Jeg har ikke 50.000. 50 millioner. 50 millioner, sorry. Jeg er den, der er flest. Med 500 millioner. Jeg ved lige, hvor jeg skal løbe hen. Nu kommer jeg... det kan jeg ikke nå. Ja, vi er samme sted. Så. Altså, vi kan slet ikke... Mythical. Den er ikke. Det kan jeg godt nå, det kan jeg godt nå. Jeg er videre herfra, og så skal vi også... Hvor meget speed har du? 101. Jeg har aldrig været så langt her før, Kasper. Så! Secret. Jeg tror, det er... Der er kun en af dem. En. Nej, det kan ikke nå. Nej, han! Ikke til den. Jeg kan ikke. Ja. Nej. Jeg har den! Nej! Jeg spectator dig. Eller hvad? Nej, vi spectater hinanden. Jeg spectator dig. Prøv at trykke drop. Det kan jeg ikke. Jeg tror vi er inde i hinanden. Jeg tror vi er glemt til det. Ja. Kom tilbage, op. Tilbage. Okay. Tilbage. Jeg kan ikke gøre noget. Okay. Nej, så dræber du mig. Hvad er det der? Jeg er 1,5 billion. Jeg har 110 speed nu. Nu skal jeg ned til enden igen. Jeg kan simpelthen ikke løbe. Men jeg upgrader lige den her, så meget jeg kan. Sådan. Jeg er i level 22. Det giver mig 6,7 millioner. Nej! Nej, jeg døde. Jeg er alt for hurtig. Så siger vi det, kammerat. Hvor meget speed har du nu? Jeg har 104. Hvad er slow mode? Hvis man tager slow mode til, så løber man normalt. Ja, det ved jeg godt. Det er så nemt at ramme i hullerne. Okay. Ja, nu døde jeg igen på grund af det der. Det er godt nok. Jeg tror det er svært, jeg får den, makker. For hvilken? Ja, den mystery. Super slow. Så. Jeg når den ikke. Der er vi samtidig igen. Nej, det kommer så fast, Kasper. Ej, det døde jeg igen. Jeg har 5 milliarder. Nu rebirther jeg for 7. gang. Hvad kan man sælge herover? Man kan sælge brainrotsene. Så, nu er jeg 118 i speed. Hvis jeg ikke kan nå hen til Psyke nu, og komme tilbage med en, bliver jeg godt nok sur. Kan nå det. Så er det samme sted igen. Det er også et langt stykke, det her Cosmic Area. Ja. Og der kommer en slow lige bagved. Så! Nu kan vi nå det! Slow. Så, jeg kan den. Jeg tager den. Det er nu! Ja! Secret Area! Nej! Det tør jeg ikke. Jeg er på 2,4 millioner. Og 1 til 1,5 million. Jeg har 3 nu til 1,5. Det er meget ved de der. Så har vi endelig fået nogle af de bedste brainrots efter at sidde i en halv time og vente på, at de endelig kom chancen for, at vi kunne løbe derhen. Jeg tænker også, det er på tide. Vi stopper videoen nu. Så I må like og skrive en kommentar, hvis I gider se et afsnit mere af overleve tsunamien for at redde en brainrot. Ja, og husk at subscribe og slå klokken til. Farvel.